Final, nos arbitres pour cette finale, Olaf Grønstad, his assessors, Tina Eslavi and Sharon Everson. Please prepare for the gold medal match. Madame Angard, s'il vous plaît. Êtes-vous prête? Allez. Thank you.
Nej, nej, tak. Bare ikke. Jeg prøver at støtte røgn. Og røg. Han gør også det. Han gør også det. Han gør også det. Hvad? Allez. Thank you.
Sekunden noch. 20. 13. Hier, hier. 10, 10, 10.